Altså det projekt, vi er i gang i, det er et fælles fagligt netværk lokalt mellem familiehusene i Albertslund, Glostrup og Brøndby. Og det vi har gjort, det er, at vi har ligesom åbnet dørene for hinanden, og så har vi viden og erfaringsdelt de ting, vi går og laver, og de ting, der foregår i samtalerummene med familierne, for at dele simpelthen vores erfaringer og se, om vi kunne på den måde metodeudvikle og på den måde blive bedre til vores arbejde simpelthen. Ja, men altså vi har fået en hel del arbejdsglæde, og vi har faktisk også i den rapport, der blev lavet for at samle op. Der var et af spørgsmålene, som gik på metodeudvikling, og der havde 67% af dem, der havde været med, sagt, at det havde faktisk været med til, at de gjorde noget nyt inde i samtalelokalerne. Så på den måde kan man sige, at det, at vi har lavet det her projekt og skabt det her lokale faglige netværk, så har det været med til, at vi har udviklet os metodemæssigt og ja, som mennesker. Ikke?